I dag skal vi snakke en lille smule om supernovaer. En supernova er en stjerne, der eksploderer. Det er det største splash i universet. Først vil jeg lige hurtigt fortælle noget om stjerner generelt. En stjerne består af varm gas, og stjernen laver det, der hedder fusion, som er det, der frigiver lys og energi. Fusionen sker, når lette elementer bliver tvunget til at blive til tungere elementer. Stjerner kommer i mange former og farver. Vores sol er en stjerne, som er en gennemsnitlig gul stjerne, så hvis de er mindre, er de røde, og hvis de er større, er de blå. Så vi går igen tilbage til vores supernova, og man siger, at der sker en supernova hver eneste sekund i universet. I en galakse som Mælkevejen vil der ske 1 eller 2 supernovaer per årti. Men det der er selvfølgelig ikke noget, man ved. Det er bare rent statistisk. Supernovaer eksplosioner er rent tilfældigt, og derfor ved man ikke, hvor eller hvornår de sker. Hvis der sker en supernova tæt på liv, så kan det helt bestemt ødelægge det her liv. Atmosfæren vil brænde det hele af, og vi har 2 stjerner i Mælkevejen, som man mener kan eksplodere i den nærmere fremtid. Der findes 2 forskellige typer af supernovaer, type 1 og type 2. Det bliver bestemt ud fra mangel på eller forekomst af brintlinjer i stjernernes spektrum. I hver af de 2 grupper er der undertyper. Og jeg vil starte lidt i omvendt rækkefølge og så fortælle noget om type 2 supernovaer. I type 2 supernovaer, der har vi typisk en stjerne, der har 5-8 gange solens masse. Og de laver de her fusionsprocesser, hvor fusionen starter med 2 hydrogenatomer, som går sammen og danner et heliumatom. I den proces bliver der frigivet energi. Så går det her heliumatom sammen med et andet atom. Det kan være hydrogen, det kan være et andet heliumatom. Og det fortsætter så indtil der bliver dannet jern eller nikkel. Mest jern, fordi hvis man kigger på bindingsenergien, så er der ikke noget bindingsenergi, der er højere end jern. Og inde i kernen vil det komme til at ligge sådan i nogle lag af de forskellige stoffer, grundstoffer. Men når stjernen stopper med at lave de her fusionsprocesser, vil der ikke blive produceret så meget energi, og trykket falder derfor, og gravitationen får kernen til at kollapse. I det kollaps bliver protonerne omdannet til neutroner. Det skyldes elektronindfangningen i kernen. Så når stjernen er faldet ind til en vis størrelse, eller indtil mange af de her protoner er blevet dannet om til neutroner, så vil man danne det, der hedder neutrongas. Og den vil være så tæt, at det forhindrer stjernen i at falde mere sammen. Og den her gas vil så udsende en chokbølge med det materiale, der ikke er inde i den her neutrongas. Det, der ligger rundt om, som så vil blive slynget ud i universet. Stjernen er nu en neutronstjerne. Men hvis den her stjerne, den har været meget tung, og her snakker vi mere end 20 solmasser, så vil den ikke være blevet til en neutronstjerne. Så vil den være blevet til et sort hul. Og størstedelen af den her energi i en supernova-eksplosion er type 2. Det udsendes som neutrinoer, man siger, det er 99% af energien af neutrinoer. Hvis vi så går over og vil snakke lidt om type 1 supernova, så bruger man hovedsageligt de her 3 undertyper A, B og C. Og jeg vil starte med at snakke lidt om B og C, fordi at man mener, at det sker på samme måde som i type 2, selve processen, men at før den her stjerne, den begynder på eksplosionsprocessen, så vil den i 1B, der vil den have skaffet sig af med det yderste lag inde i kernen, nemlig det der
hydrogenlag, der ligger rundt om, som I kan se på billedet. Og i type 1C, der vil den have skilt sig af med både brint og helium, inden den begynder på det her. Og det skyldes, at de ligger i sådan et dobbeltstjernesystem og kører rundt om hinanden, og så vekselvirker de, og så vil følgestjernen have fået de her lag fra kernen af. I type 1A, der har man også et dobbeltstjernesystem, så det er sådan det, der går igen for type 1. Men her skal den ene stjerne være en hvid dværg, og den her hvide dværg, den skal så få overført gas fra følgestjernen, som er den anden stjerne. Og hvis den har hvide dværg, så når en masse, der er over 1,4 solmasser, så rammer den, eller så går den over grænsen, som hedder Chandrasekhar-grænsen, og stjernen vil blive ustabil. Og derfor vil der ske en meget hurtig fusionskæde fra kulstof og ilt til nikkel og jern. Og stjernen vil så eksplodere, fordi der bliver frigivet så meget energi. The universe is dotted with a tremendous number of stars, each shining brightly from the energy of nuclear fusion. At any given moment, new stars are born, while others begin to die. The fate of a dying star depends on its mass. The largest stars will become neutron stars, or black holes, but the vast majority of the stars will become hot balls of glowing matter that will shine for billions of years as they slowly cool down and disappear from view. These are white dwarfs. Stars shine because of nuclear fusion. It takes a lot of energy to fuse two atoms together. This is why large bodies like stars fuse matter, while smaller objects like planets do not. Stars are so large that gravity squeezes their matter together tightly enough for fusion to occur. This fusion mostly occurs in the core of the star, but at times it can also take place in layers surrounding the core, called shells. As the star ages, fusion happens in different parts of the star and produces different elements. This process is called stellar evolution, and the path it takes depends on the star's initial mass. During this process, the size, temperature, and composition change. But for every star, a point is reached where the pull of gravity is no longer strong enough to keep fusion going. For most stars, once fusion stops, that's it. Because fusion is no longer generating an outward pressure, the star contracts under the force of gravity to about the size of the Earth. But the lights don't go out right away. All that matter is still extremely hot, and hot things glow. So now you have a small ball of white hot matter floating in cold space. We call this a white dwarf. As the years pass, white dwarfs cool down and begin to dim. After all, space is very cold, close to absolute zero. So how long do you think it will take the white dwarf to cool down to the point that it goes dark? 1 year? 1,000 years? 1,000,000 years? It's believed it will take trillions of years for white dwarfs to stop glowing. That's longer than the current age of the universe. But one day, somewhere in space, the lights will go out in a white dwarf. At that point, all that's left is a dead ball of dark matter, which we call a black dwarf.